ja. Og sten. Hvorfor er de blevet taget væk? Det er det, fordi nu har de siddet siden december 1991, så det vil sige, at de har siddet i 30 år. Nogle af dem er blevet påkørt, det vil sige, at de var bulet. Alle de projektører, der var på dem, var gået ud, og de var fyldt med alger, og de pyntede ikke på tarm mere. Så de har simpelthen siddet rigtig mange år, men har også diskuteret i flere år, om de skulle væk. Og nu blev beslutningen så taget for nogle år siden, og så er det blevet effektueret nu her. Hvad kommer der i stedet for så? Der kommer nogle lidt mere moderne og mindre betonelementer, som bliver beklædt, eller hvor der kommer en plade på, hvor der står velkommen til tarm. Og så er der så mulighed for at sætte præsendinger på, for eksempel hvis man reklamerer for onsdagsmarkedet. Så der kommer onsdagsmarkedet, for eksempel annoncer op på dem. Hvornår kommer det så op, de nye byporte? Det gør de den 27. i denne måned. Der bliver de monteret, og så skal vi have monteret pladerne med velkommen til tarm på. Og så kan dem, som har lyst til at annoncere på det, de kan få lavet de præsendinger, der skal sættes på. Er det noget, alle folk de kan komme og se den dag, det bliver lavet, så kan man sige? Ja, det vil jeg tro, man kan. Vi skal lige have hele aftalt det med entreprenøren, og vi skal have et møde med ham i næste uge, så vi, og efter den tid, så ved jeg nøjagtigt, hvornår det bliver.